Anne, det er jo ikke ukendt, at når man kører med sin campingvogn, så er man ofte bekymret for vægten, fordi man har lidt begrænset vægt. Men når man som os ligger fast, jamen så behøver man jo ikke at bekymre sig helt så meget. Så kan man jo gå all in på komforten. Mm. Ja, og man kan sige sådan som her, jamen det er jo et tæppe, der hygger. Og det er også som om, det lysner op, fordi at gulvet er faktisk ret mørkt i sig selv. Så det gør også noget hyggemæssigt. Og når man har gulvvarme, jamen så er det også, at man får bedre udnyttelse af sin gulvvarme. Plus, at hvis man ikke lige får taget skoene af, jamen så bliver altså noget af ens snavs ligesom i tæppet. Og så kan man jo bare lige tage det ud og ryste en gang. Men en campingvogn er jo ikke bare en firkantet kasse. De er jo alle sammen indrettet forskelligt. Det ville være meget nemt, hvis det bare var firkanter. Men sådan som her, jamen der er jo simpelthen så mange kanter rundt. Og for at der ikke bliver sådan skidt samlere ude, altså hvis man bare lavede en løber, og man ikke lavede det efter indretningen i vognen, jamen så var det jo meget, meget nemt. Men det kræver, når vi ikke har målene, at man så får målt op ud til kant, og vi trækker selvfølgelig noget fra. Og vi har også en tolerance, der hedder fra 0 til minus 1 cm. Her der er jo lavet i moduler, og det er jo også for, at det skal være lidt praktisk. Men det er også det, man, når det er sådan en stor vogn som den her, jamen så hvis der er 1 millimeter, og vi ligger og måler op i pap, og så bliver det flere centimeter nede i den anden ende, så bliver tæppet simpelthen skævt. Så derfor så bliver det også lavet i moduler, og så tæt på kant som muligt. Men det er stadigvæk svært, når det er store vogne, så det er helt klart en fordel på alle måder at få det delt. Nu er det jo også sådan, nu er det her en Adria 663 HT fra 2019, så vidt jeg husker. Ja. Og hvis du tager en 18-model eller en 20-model, så ligner det jo fuldstændig den samme. Ja, man kan ikke se med det blotte øje, altså, men det ved jeg, at der er forskelle, og det er små forskelle. Nogle gange så er det bare et par centimeter, man måske har flyttet et skab lidt ud eller lidt ind. Fordi når vi måler op, jamen, så er der ikke mere luft ud til kanterne end en 3 mm, 5 mm. Så jeg lærer det ligesom på den hårde måde. Og når man kigger, så tænker man, jamen 19 og 20, det er jo fuldstændig det samme. Men der er bare aldrig noget, der er ens. Altså, man er simpelthen nødt til at vide præcis, og det er jo ikke, hvornår din vogn er indregistreret. For at gøre det lidt mere kompliceret, så er det, hvornår din vogn er bygget. Og det er den, som vi gemmer filerne ud fra. Men det er også sådan, så du behøver ikke altid gå ud og måle op, fordi I har rigtig mange skabeloner på lager. Ja, vi måler op i pap, men laver det hele, altså så når det bliver gemt. Og alle tæpper er nummereret, så der står simpelthen bagpå, så vi kan finde filen igen. Hvis man ligger fast, så er der jo også en udfordring, hvis der for eksempel skal måles op. Man kan jo ikke komme op til dig. Nej. Jeg kører land og rige rundt, men det kræver lidt tålmodighed, fordi jeg har kun 24 timer i døgnet, og der skal også lige laves lidt tæpper. Men jeg kører hele tiden rundt, men man skal regne med, at der kan godt gå 4 uger, måske lidt mindre, inden jeg kommer. Man skal jo sætte sit tæppe fast på gulvet på en eller anden måde, så det ikke glider rundt, og der er forskellige løsninger, I har. Men selvom man har sat det fast, så er det jo ikke godt, at det ligger helt op ad møblerne, fordi det slider jo også på møblementet i campingvognen. Altså hvis du har lagt det fuldstændig fast, at du ved, at det kan ikke rykke sig, så er det okay. Men hvis det kan rykke sig en smule, så vil det jo slide på kanten, fordi du skubber til det. Og jeg oplever, at rigtig mange siger, jamen, også sådan som det her, men det passer jo super flot. Vi behøver sikkert lægge noget under, fordi det passer jo bare. Men uanset hvor godt det passer, så kan man skubbe til det, fordi det har jo filtbagsiden. Så med tiden og alt efter hvem man er, jamen, så kan man skubbe til det, sådan at det ligesom bliver lidt krøllet i det. Og så er det jo, det både slider på kanterne, men dit tæppe bliver også krøllet. Nu er det, vi har fået lagt her, det er et lyst tæppe og en kvalitet, men der findes mange forskellige kvaliteter og farver. Ja, der er 4 forskellige kvaliteter, så der er noget for enhver. Det her tæppe, det er det, jeg kalder det praktiske tæppe, og det er et let tæppe, så det er også godt, hvis det er, at man går op i vægt og skal have tæppet med ud at køre. Men der findes også et, der hedder et kompakt tæppe. Det vil sige, at det er et billigere tæppe. Den findes kun i én farve, og også et billigere tæppe. Altså det kan man tydeligt, når man mærker på det. Komforttæpperne, der er lykkerne også en lille smule højere, end hvis man går steppet op. Går man op til luksuskvaliteten,
så kan man tydeligt se, at der er gået mere garn per kvadratmeter. Det er meget mere tætvævet, der kan ikke komme så meget skidt ned. Og det er også en fordel for nogen. Der var faktisk en, der havde spillet neglelagt, men det kunne også komme af. Altså det kan tåle noget mere, og går man op i det, der hedder eksklusiv-serien, jamen så har du 10 års garanti på slid, pletter og farveægtighed. Hvis man nu får man tilsendt tæppet, eller får det udleveret hos forhandlere, eller får det tilsendt direkte fra dig. Hvis man så ikke synes, det passer, men hvis man synes, der er noget galt, på trods af den der tolerancetærskel, vi har, hvad skal man så gøre? Ja, altså det sker jo desværre, at der er 2 modeller, som burde være fuldstændig ens. Samme årgang, og alt burde være. Så er der, hvis der er behov for tilretning, altså der er over 1 centimeter luft, jamen så tag et billede og skriv ens ordrenummer og send det til mig. Fordi altså, jeg kan ikke huske alle modeller udenad. Jeg ser jo simpelthen så mange campingvogne hele tiden. Men så får jeg ligesom frisket hukommelsen op, og så finder vi selvfølgelig ud af det i samarbejde og får rettet fejlen.